Was geht da, Sophia? Ah. Hallo, du Melle. Aber was können wir heute noch? Das Braten. Wie werden da die Potatoes? Kannst du die erst mal sehr super toll leiden? Ja. Ich kann nicht ganz noch. Mal sehen, da, Sophia. Was geht du mit? Ej, jeg tror ikke, det er så godt at tage bamser med på stranden, Sofia. Okay. Fordi der kommer sand, og der kommer alt muligt på. Nå, sad den fast i en snor, da vi købte den? Nej, ikke en snor. Men så en gennemsigtig snor. Åh. Nå, nu tror jeg snart, vi er klar. Vi skal på stranden i dag, så... Og vejret er fantastisk, så det bliver bare så hyggeligt, og skal ligge hele dagen på stranden og nyde det. Og i aften skal vi på Larsens Plads. Vi har været så heldige at få sponsoreret noget mad på Larsens Plads i Marieløst, et sted vi elsker at komme. Hvor der er hoppepude for børn, og man kan spise aftensmad, og det er så fedt. Så det kommer der også en video med i dag. Så se endelig med i dag, der sker lidt. Og vi skulle prøve at finde hvad? En spand og... Ja, en skål og lidt til jer til sandet på stranden. Ja. Ja. Vi skal høre. Far, det ser ud, er du klar? Ja, jeg er pakket. Strand klar. Hvad med jer to? Ja. Sofia, skulle du ikke have en is? Nej, der ligger en sæd. Nå, men det er koden til noget internet. Ja. Så. Ja. Vi skal putte nogle hunde. Ja, vi putter lige hundene. Kan I lige sige hej hej? Så optager vi lige. Vi optager videre på den her video, så følg endelig med. Den er ikke slut endnu. Nå, det kommer nemlig lidt, fordi vi skal på stranden. Skal vi nemlig. Og vi skal bade og hygge i dag, ikke? Vi skal lige ind og finde en spand til jer. Vi tager bilen i dag, fordi at det er lidt varmt, og ja, vi er lidt dovne i dag. Ja, der er de små sutteflasker. Du skal stemme dig. Nå! Undskyld, sådan. Du skal lige hive lidt i snoren. Og Malle, vi tager dem morgen ind her. Kom. Sådan. Må jeg se din surflask? Hvor var det, vi købte dem henne? Det kan jeg simpelthen ikke huske, Malle. Hvor var det nu, vi købte dem? Var det i Føtex? Nej. Det var fordi, at vi var i det der zoologisk have, og så var der sådan noget, hvor vi købte vores is. Åh, oh, ja. Nå, var det zoologisk museum, ja? Nej, ikke zoologisk. Nej, zoologisk. Guldborg Sund Zoo hedder det. Ja. Nå, nu skal vi til stranden. Vi skal jo altså på stranden i dag. Ej, mor, så er det lige. Ej, hvor er den flot, Thomas. Ja. Og små svampe, var rigtig sommerhusagtigt. Ja. Nå, vi skal jo på stranden i dag. Vi skal bare lige have vores små ting. Men så det er nok til sommerhushaverne. Nå, vi skal jo ind derovre, ikke? Jo. Se, Sofia, der er ellers de her også, der er så sjove. Men vi skal nok ikke have tykkegummi derfra. Kan jeg ikke huske, dengang det var så hårdt og tyk. Lad os gå ind og kigge. Hvem har sådan, Malle? Gå lige videre, så kigger vi på sådan. Der er godt nok mange forretninger i dag. Men der er dejligt køligt herinde i minikøbmanden i Bøtø, tror jeg det hedder. Lige ved Marienløs. Jo. Husk lige at tjekke datoen, skal jeg bare få en sikkerheds skyld. Ja, det skal der. Der er Ludo. Er der Ludo? Hold da op, de har da mange ting herinde, hva'? Se, Ludo. Åh ja. Der er Ludo. Men du har jo Ludo derhjemme, Malle. Jamen, hvis du skulle spille det her i sommerhus. Ja, det skal jeg altså lige tænke over, for vi har jo også kort og jatsi med. Jeg finder lige far. Hvor elastikker, hva'? De var ellers søde, de lyserøde. Jeg har faktisk kårelistikker med. Skal du have en hue? Det er ikke lige i årstiden, ja. Nej.
Skal jeg altså lige sætte også smykker? Det er en lidt sjov blandet butik. Er det? Hvad har I fundet? Hvad er det, skal? Åh, hun er også sød. Hvad koster hun? 30 kroner. Kom lige om og se hende. Prøv at holde hende stille. Så kunne du selvfølgelig lege med hende på stranden. Jeg prøver at se, hvis man trykker på maven. Ja, den får du. Skal Sofie også lige vælge en lille ting? Hvad er det for et blad, vi skal have, skal? Jeg har det ikke set og hørt. Nej, det er nok ikke lige udkommet. Det var godt, hvad der var nyt. Ej, prøv at se de små børneblade hernede. Jeg kan godt tænke mig Barbie. Ja, men nu skal vi ikke have mere med alle valgene. Jeg synes, vi har købt rigeligt i dag. Ja, vi har købt rigeligt. Det smelter så hurtigt, skal. Det smelter så hurtigt. Nå, så tag en der, og så stop. Men det er jo også noget sjovt slik. Og en ordentlig vandpistol, Sofia fik valgt. Og en lille burger der, var. Nå. Nu vil vi gå ned til stranden og bade. Var der strandseng her? Og hvad koster det? Nu har vi altså lige købt. Det er bare, de kunne gå i vandkanten og lege lidt. Kunne I godt tænke sådan en til deling? Fordi I har jo en i den anden. Eller sådan en stor skovl, hvis man skulle lave sandslot, Thomas. Ej, det er sødt. Det er her, Frederik og Frida købte den, tror jeg. Den søde, de kom med som gave. Også meget spændende legetøj. Det her, det er Bøgetø. Minikøbmand, tror jeg, det hedder. Ej, prøv at se den store. Er det en delfin eller en haj? Det er en haj, tror jeg. Det er en delfin. Ej, hvad sødt. Ej, prøv at se den luftfordræs. 100 kroner. Ej, prøv at se, der er altså også nogle både herovre. 100 kroner. Ej, vi ikke heller have sådan en til deling at lege med i kanten. De putter luft i, Thomas. Hvad fint skal det være? Raketten. Ej, jeg synes, at den anden er mere nuttet, men I bestemmer. Vi har det fint. Okay. Jeg går ind og snakker med dem. Ja, det er skønt at være på stranden. Pigerne er totalt vilde med at være på stranden. Og der er næsten helt blå himmel. Og mange, mange mennesker. Amalie! Kom, Amalie! Det er også, hvad vi snart skal puste delfinen op. Når du orker det. Er det dejligt at være på stranden? Men vi går lidt længere ud. Ej, ikke længere ud. Skal jeg prøve at se, at det går mig til navlen? Og hvor går det dig til vandet? Navlen, så skal man ikke længere ud. Min er større end navlen. Ej, skal vi ikke længere ud, Malle? Og vandet, det er så skønt. Det er helt sandbund og klart vandet. Det er lidt dybt nu. Lidt ind, Malle. Jeg svømmer. Kom, lidt ind.
snart vi får ham far til at pusse delfinen op. Ej, hvor godt. Ej, skal vi ikke gå ind i land, hvor bølgerne bruser ind? Det er også sjovt. Thomas er i gang med delfinen, tror jeg. Vandet er altså dejligt, Thomas. Vandet er super skønt. Super, super, super skønt. Lige hvad jeg har drømt om sådan en sommer her i Maritus, var blå himmel og bare fantastisk. Sofias vandpistol. Der er simpelthen ikke, den kan skyde. Det er vist godt at have nogle forældre, der er legebørn. Det er så sjovt, at Thomas han også har et stort legebørn. Det elsker jeg bare ved ham. Knækker du den? Ej, du rammer Malle. Malle, kom lidt herind. Jeg synes, Malle er lige langt nok ude. Malle, kom lidt herind. Det er sjovt, ikke? Jeg tror, Sofie bliver sur. Jeg sagde, jeg skulle hente vandpistolen. Nej, jeg siger, det smutter ikke på dig. Ej, så undrer man, siger hun så. Ej, hvor streg. Malle, kom herovre. Sofia, kom. Så må jeg lige vise, hvad der hun skal gøre. Malle, kom hernede af. Du skal bare ikke skyde på mig, for jeg har kamera, Sofia. Skyd på far. Bare skyd på far, Malle. Skal du ikke op og prøve at dele filmen? Nej. Malle, kom herinde, skat. Du er lidt for langt ude. Jeg skal se, den går her med mig til knæene. Ja, indtil man kommer ud, hvor der er sand, ikke? Er det rigtigt? Nå. Kom så, Malle, herinde. Jeg tager den.
Kan du så komme herop, så kan vi bruge dig som hovedpude. Hvad laver du, Sofia? Åh, hun laver en kage til dig. Åh, Sofia. Ja. Hvad er du lavet, Malle? Ej, hvad en flot tak, Malle. Det er ikke til dig. Nå, ej, er det ikke til mig? Ej, er det fars pige? Thomas, jeg troede, du var ved at lave en kage til mig. Så sagde Malle, det er ikke til dig, mor. Det er til daddy. Rigtig en af fars pige der, hva'? Det er synd for vandmandene, skat. For de kan ikke lide, at du leger med dem, skat. De vil helst være ud i vandet, vandmændene er. Sådan. Så, Malle. Jeg vil gerne bestille en muffins. Ej, er det din nye dukke, der ligger der? En muffin? Vil du prøve at vise, hvad dukken kan? Hvad du? Kirsebær. Altså, kirsebær, glasur, og så en dog. Sæt den ud. Ej, lad os se, jeg får dig med på kameraet. Sådan. Den her eller den? Den. Den der. Okay. Gør det. Så sæt dig lige der, Malle, så du, og så jeg får dig med der. Sæt dig der. Ej, er det til mig? Den glæder jeg mig til. Det glæder mig til, Malle. Ej, tak, Malle. Åh, nu tabte jeg den. Ej, du bliver nødt til at lave toppen igen. Wow, tak, Malle. Den er flot. Ja? Skal du ikke lege med din vandpistol? Jeg skal lave cupcakes. Skal du også lave cupcakes? Undskyld, må jeg godt lige hælde den her? Den har Maria så lige lavet til mig. Jeg ved ikke, om det er ked af det. Oh, shit, kom du til at lægge den, Sofia? Så må du skynde dig at lave den, inden hun opdager det. Så. Det var fint. Kan du lige sige hej hej? Hej.